formand for Dansk Basunfestival. Dansk Basunfestival er et samlingspunkt for alle danske basunister, uanset alder og niveau, og hvor man kommer fra. Og vi mødes her i den her weekend for at nørde vores passion med samspil, undervisning, koncerter og socialt samvær. Når vi spiller noget, der er så smukt og så enkelt, hvis vi hver især, når vi nu har lært det, så byder vi lige ind med det her. Så kan jeg også sige heroppe, at jeg kan mærke, at jeg får gåsehud, for jeg kan mærke det. At man fortæller en historie, så kommer der ligesom følelser på det, man spiller, og så lytter publikum på en helt anden måde. Festivalen udspringer fra Fyns Basundag, som vi har holdt siden 2017. Og så i 2022, første gang, der lavede vi en national festival, og nu laver vi så regionale basundage 5 steder i landet hver andet år, og en stor national festival hvert andet år. Og hvad er det, der er så fedt ved at spille basun? Det er det smukkeste instrument i verden. Det klinger fantastisk, og specielt hvis man spiller sammen med andre, så er det det smukkeste, man kan forestille sig. Vi arbejder for et stærkt sammenhold og et stærkt bånd mellem danske basunister. Alle danske basunister. Hvis man har en basun og spiller jævnligt på den, så er man velkommen.